Velkommen til det her webinar omkring solceller og batteriløsning. I mig her i studiet har jeg Ivan Katic og Iben Østergaard fra Tibæk fra Teknologisk Institut, og de vil selv om lidt præsentere sig. Lige inden at vi går i gang med seancen her, så vil jeg lige nævne, at der er mulighed for at benytte den her spørgsmål-svar-funktionen til at stille spørgsmål undervejs, og vi vil efter bedste evne forsøge at svare på dem. Hvis det er noget, der er meget specifikt, eller måske ikke lige drejer sig om emnet direkte, så vil vi måske følge op på svaret efterfølgende direkte til jer. Så bliver det optaget, og om en uges tid vil I kunne finde optagelsen ude på byggerienergi.dk. Og så vil jeg lige nævne, at det er jo det sidste. Det er nærmest vores julearrangement, kan man sige, det sidste i år. Så det er virkelig fedt at slutte af med sådan et spændende emne her. Men jeg vil starte med at give ordet til Ivan Katic, og så kan han i virkeligheden introducere sig selv og projektet. Ja, tak. Hej, jeg hedder Ivan, og jeg er senior specialist her på Teknologisk Institut. Jeg sidder i Center for Køle- og Varmepumpeteknik, men arbejder til daglig mest med solenergi. Og på det sidste har vi haft nogle projekter og aktiviteter, der handler om integration af solceller, batterier og smart grid styringer til de private hjem. Og det er det, jeg skal fortælle lidt om i dag. Ja. Jeg skal ikke tage ordet fra dig, Ivan, for det er faktisk dig, der har taget til depechen med at præsentere det her lille projekt, som vi har lavet sammen, og hvor Troels Stem Petersen også har været med rigtig meget. Så jeg vil bare give ordet til dig, Ivan, og sige tak for samarbejdet omkring det. Jeg tror, at der kommer til at ligge en rigtig god, lille brugbar guide for jer inde på Videnscentrets hjemmeside. Tak for det. Så kører jeg løs, og I er velkommen til at skrive spørgsmål undervejs, så skal jeg prøve at svare på det, der kunne være. Så på det her webinar skal vi tale lidt om, hvordan solcelleanlæg spiller sammen med elnettet, hvilke batterisystemer der findes, man kan koble til solcelleanlæg, hvordan de eventuelt kan bruges til ladebokse til elbiler, så man kan køre på sin egen grønne strøm. Og så skal vi se på sådan lidt mere overordnet på intelligente energiløsninger til boliger. Og endelig skal vi se på nogle strategier for styring, hvordan man mest hensigtsmæssigt kan undersøge sin situation og tilrettelægge nogle strategier, der passer til den konkrete situation. Og jeg prøver at slutte af med et lille økonomieksempel for at vise princippet i de her overslagsberegninger. Og som I kan se på billedet der, så er der nu udkommet en guide i Videnscentrets regi, der hedder Smart Home. Sådan laves energistyring med solceller og batterier. Den skulle i hvert fald være lige på trapperne, har jeg ladet høre. Så noget af indholdet vil være overlappende med den, men andet af indholdet det vil være noget, som ligger ligesom ved siden af. Og som vi i øvrigt også præsenterer på et kursus, der har næsten samme titel. Så hvis I er interesseret i et mere uddybende gennemgang, så er der også den mulighed. Men først omkring solcelleanlæg på elnettet generelt. Jeg ved godt, at der allerede findes en standardløsning til solceller i Energicentrets regi, eller Videnscentrets regi. Men jeg vil lige tage nogle ganske få hovedpunkter frem, som er relevante i forbindelse med eget forbrug af solcellestrøm. Det er jo sådan i Danmark, at placeringen af solceller er ikke specielt kritisk med hensyn til, om det er sydvendt, østvendt eller vestvendt. Man får som regel en ret god årsproduktion, næsten uanset hvordan man vender og drejer det, bare det ikke er direkte monor og direkte lodret, som I kan se på den her lille tabel til venstre. Så sydvendt og 40 grader, det er der, hvor vi har bullseye, hvor det giver mest per år. Men når man snakker forbrug af egen strøm, så er det også vigtigt, hvornår den produktion ligger. Og på grafen til højre kan man se den blå kurve, hvis et anlæg vender mod øst, og den grønne kurve, hvis et anlæg vender mod vest. Så det kunne måske være en god idé i visse tilfælde, at man ikke vender anlægget direkte mod syd, men drejer det lidt mod øst eller vest på bekostning af en mindre årsproduktion. Og årsproduktionen i Danmark, den ligger typisk på de der 1000 kWh per kilowatt installeret solcelleeffekt per år, når vi snakker optimal orientering. Så det var sådan lige det grundlæggende om vores
solenergiressource. Og på den gule kurve, der kan man jo se, at hvis man tager over døgn, jamen så står solen op mod morgenen og går ned om aftenen, så vi har en spidsproduktion midt på dagen, hvis det er et sydvendt anlæg. Og hvis vi sammenholder det med en typisk lastfordeling for en bolig, jamen så har vi noget forbrug om morgenen, og vi har noget forbrug om aftenen, og så har vi faktisk ikke ret meget forbrug i løbet af dagen. Men den her forbrugsfordeling, den varierer utrolig meget fra bolig til bolig og situation til situation, så der er man nødt til at gå ind på de individuelle tilfælde, hvis man skal lave nogle nøjagtige beregninger af det her. Men grundlæggende kan man sige, at har man en lav grundlast som den nederste kurve, så vil der være et kæmpestort overskud af solproduktion, som går til salg til nettet. Og med de regler, der er i dag, der er det ikke nogen specielt lukrativ forretning at sælge. Erhvervslivet, de har jo væsentligt bedre mulighed for at bruge strømmen, og det er også der, vi ser en stor solcelleudbygning i øjeblikket. Zoomer man lidt ind på, hvordan det ser ud time for time over et helt år, så kan man se, at det, der hedder basis elforbrug, husholdningsforbrug, jamen det ligger med nogle spidser alt efter, hvad man tænder og slukker for. Og det samme gælder varmepumpen, som vi har taget med her, hvor man kan se dens driftsperioder. Så selvfølgelig om sommeren er der ikke så meget varmepumpedrift, og det samlede forbrug, det kommer dermed til at have et minimum om sommeren, hvor man har maksimal solcelleproduktion. Så igen står vi med en lille udfordring her. Og når vi snakker udfordringer, så er en af de store udfordringer, eller ukendte faktorer, det er den spotpris, vi alle sammen skal betale for elektriciteten, den timeafregnede spotpris, som man kender, jeg tror det er 36 timer i forvejen maksimalt. Og der kan være kæmpe store variationer. Det her det er bare et udpluk af typiske sommerpriser og vinterpriser, hvor man ofte vil se priser, der nærmer sig 0 om eftermiddagen om sommeren, og vi har sågar også set negative priser, men det er trods alt meget sjældent. Men vi vil nok se en ret stor variation også i fremtiden, fordi der kommer flere solcelleanlæg på banen, og dermed presser de elprisen i de gode produktionstimer først på eftermiddagen. Så det var spotprisen. Den anden store spiller i det her, det er det, der hedder tariffer, som er det, vi betaler for transport af el. Og den er jo mere forudsigelig, fordi der har netselskaberne meldt nogle tabeller ud, hvor man kan se det sort på hvidt, at om sommeren har man en fordeling med spidslast mellem 17 og 21. Og det har man også om vinteren, men om vinteren er den væsentligt højere. Om natten, der er der en jævn lav tarif, så alt andet lige giver det jo incitament til at lade elbiler og varme huset op om natten fortrinsvis. Der kommer nye regler, der er varslet en tarifmodel 4.0, som i højere grad vil se på den maksimale effekt, man trækker. Så i fremtiden kan det måske også være en faktor, når man skal snakke økonomi i de her smart styringsanlæg. Det bliver spændende. Det gør det. Men så meget om den grundlæggende økonomi og rammebetingelser for solcellerne. Jeg har taget lidt med her omkring den tekniske udvikling, fordi det vi ser på markedet, det er, at de her såkaldte hybridinvertere, de vinder frem. Og hvad betyder det? En hybrid, det betyder, at den både kan betjene solceller og batteri, så den kan, i det der hedder grid tie mode, så kan den normalt bare kobles til nettet og levere strøm til nettet, som vi plejer. Men i hybridtilstand, der kan den gemme overskydende solenergi i løbet af dagen, og så kan man bruge det om aftenen for at øge selvforsyningsgraden. Der er også nogen, der har en backup-tilstand, sådan så man kan køre sine router eller andet kritisk udstyr, selvom der er strømafbrydelse. Og endelig så er der nogen, der har sådan en rigtig off-grid mode, så de kan køre længere perioder med strømafbrydelse. Men de er ikke så almindelige i Danmark og måske heller ikke så relevante. Men jeg har lagt et link ud, hvor I kan læse meget mere om de her hybridinverter. Og figuren viser jo, at der kommer jævnstrøm fra solcellerne ind i hybridinverteren, og den jævnstrøm kan så lades på batteriet, og den kan så laves om til vekselstrøm og køre ind i huset eller ud på nettet. Jeg vil nævne nogle vigtige begreber, når vi snakker solceller og økonomi og selvforsyning. Der er det, der hedder eget forbrugsandelen.
det er den del af solcelleanlægs årsproduktion, som man kan bruge selv, som ikke ryger ud til salg bag måleren. Og det er så produceret minus solgt, divideret med produceret, den brøkdel. Og en anden brøk, som man ofte ser, det er det, der hedder selvforsyningsgraden, og det er simpelthen den del af forbruget, der er dækket af solstrøm på et helt år. Så er der curtailment. Det har at gøre med, at effekten, altså hvor mange kilowatt man kan køre igennem de her inverter, den er begrænset, så det kan godt være, at der er nogle perioder, hvor solen skinner meget, men man kan simpelthen ikke udnytte det, så det er et slags energitab, man har der. Og så snakker vi systemvirkningsgrad. Det er typisk på de her energilager, altså hvor meget energi kommer der ud i forhold til, hvor meget der kommer ind. Det skal vi vende lidt tilbage til. Og så er der nogle økonomiske begreber, LCOE og LCOS, som er den pris, det koster at producere energien, henholdsvis det koster at lagre energien. Der er jo desværre ikke noget, der er helt gratis, selvom solen er gratis. Og skal man komme med nogle gode bud på, hvor meget det her eget forbrug kan være på under danske forhold, så har Energinet på et tidspunkt lavet nogle detailmålinger med 5 minutters værdier. Og det er vigtigt, at det er med en fin tidsopløsning, fordi vi har jo det, der hedder øjebliksafregning nu i Danmark på de nye anlæg. Og vi ser her, at eksempelvis ved en årsproduktion, der svarer til årsforbruget, det vil sige 100%, så kan man dække små 30% af sit energibehov, selvom man ikke har noget batteri i systemet. Og så kan I se med stigende batteristørrelse, så kan man altså forøge sit eget forbrug. Men træerne vokser ikke ind i himlen, og skal man lave et virkelig højt eget forbrug, og måske endda have sæsonlagring af energi, så skal det være nogle absurd store batterier, så det giver ikke mening. Vi plejer at sige, at 1-2 timers energilager ved fuld produktion, det er passende. Og det bringer os til afsnittet om batterisystemer. Og der kan man sige, at der er 2 grundlæggende typer af topologier, som man kalder det. Enten DC-koblet eller AC-koblet energilager. Og det DC-koblet, det var det, jeg introducerede før med den hybride inverter, hvor der er DC fra solcellerne, der føder batteriet. Og så er det først derfra, man vekselretter igen. Det giver en ret simpel opbygning med få komponenter, og derfor er det også billigst. Men man er låst på størrelsen af den her hybridinverter, fordi den skal jo passe nogenlunde til solcelleanlægget. Og det vil sige, at hvis man nu af en eller anden grund har brug for meget stor effekt fra batteriet, så kan man ikke umiddelbart finde en inverter, hvor det måske passer helt perfekt. Det kan man derimod, hvis man vælger batteriinverteren separat i det, der hedder AC-koblingen til højre. Der kan man frit vælge størrelsen på batteriinverteren i forhold til solcelleinverteren. Og det er jo en fin løsning, hvis man skal eftermontere sådan et batterianlæg, fordi der har man et solcelleanlæg med en traditionel inverter, og så kan man altså smide sådan en batteriinverter ind på eltavlen og lære strøm på den måde. Og så lidt om batterityper. I har formentlig hørt i hvert fald om 2 af dem, nemlig lithium-ion-batterierne, som vi kender fra elbilerne, og blybatterierne, som vi også kender fra gamle dage. Det er de 2, der traditionelt har været på markedet, men blybatterierne er kraftigt på vej ud. Jeg tror faktisk dårligt, man kan købe dem længere, fordi det viser sig, at de bliver nedslidt utrolig hurtigt. Så det er næsten lithium-ion, der er enrådende på markedet, og det er også dem, der har en rigtig høj energitæthed og effekttæthed. Ikke at det betyder så meget, når det er stationære anvendelser, men det gør trods alt, at det ikke fylder hele kælderen. Så har vi en tredje type, der hedder redox flow-batteriet, og det kommer jeg lidt tilbage til, hvordan det ser ud. Og det er jo typisk bygget op af sådan nogle celler, de her batterisystemer. Nogle eksempler på de her mange forskellige lithium-ion batterisystemer, der er på markedet, kan I se her. Og I kan nok fornemme, at nogle af dem de er bygget op ligesom sådan nogle skuffedejer, hvor der simpelthen er moduler med batteripakker. Så der er måske 2 kWh eller sådan noget per modul, og så kan man gradvist øge sin kapacitet ved at bruge flere moduler, men bruge en fælles energistyring. Og energistyring, det er en utrolig vigtig
detalje, fordi hvis man ikke har en god energistyring på batteriet, så bliver det hurtigere ødelagt. Men et eksempel på et dansk firma, det er det der Exolta, som I kan se med 10 kWh eller 5 kWh kapacitet. Og der er en masse tekniske detaljer, som vi ikke har tid til at gå ind i, men der står for eksempel over 6.000 cycles. Det vil sige, at den burde kunne klare mere end 6.000 op- og afladninger og stadigvæk have 70% af kapaciteten tilbage. Hele det her batterimarked, det er jo stadigvæk ungt, så derfor har vi ikke så mange erfaringstal på, om det rent faktisk holder. Så det var lithium-ion, som udgør måske 90-95% af markedet. Så er der nogle få firmaer, der laver det, der hedder Redox Flow-batterier. Det er blandt også et dansk firma, der hedder Visblue. Og det smarte ved dem, det er, at man opbevarer den kemiske energi i de her 2 tanke. Det er sådan nogle ganske almindelige palletanke. Og den væske, den kan man så blande sammen i en reaktionscelle, som I kan se til venstre. Og når man blander den sammen, så får man en elektrisk jævnstrøm ud af det. Og så kører man så det via en inverter og ind på sit elnet. Og det vil sige, at man kan bare øge sin kapacitet ved at bruge nogle større tanke i virkeligheden. Så derfor er det ret billigt at øge kapaciteten. Så til store anlæg, der kan det her godt være en god option. Og så spørger I jo sikkert derude, jamen hvad koster det? Og der er nogle priseksempler, jeg har hentet her på lithium-ion batteripakker fra det danske marked, hvor vi har den nominelle kapacitet, det vil sige, hvor mange kilowattimer el, der kan gemmes i batteriet, hvis det kan lades 100% op og 100% af. Det kan det så ikke helt i praksis. Men selvfølgelig stiger omkostningerne med stigende kapacitet. Men man kan også se, at der er nogle grundomkostninger, som jo går til styringen og indpakningen og sikkerhedssystemerne og alt det, som ellers skal til. Og så er der sådan et regressionsudtryk, så måske 3.500 kroner per kilowatt. Det er sådan cirka den faktor, man måske kan regne med, at det stiger med, når man øger sin størrelse. Men det er bestemt ikke billigt, kan I se her. Altså det er hurtigt op at runde 50-100.000. Og hvis man så prøver at kigge lidt på, hvad det har af konsekvenser for økonomien, så er jeg godt nok her regnet måske med en lidt højere pris, end jeg sagde før, 5.000 kilowattimer, eller kroner per kilowattimer, fordi der er jo også noget installationsarbejde. Og så har jeg optimistisk regnet med en batterilevetid på 20 år og 200 årlige cycles, fordi der er mange gråvejrsdage, hvor vi ikke lader batteriet op. Og så skal vi også huske at indregne noget energitab, som i mange af de her systemer er 10-15%. Og hvis vi så prøver at lave lidt slag på tasten beregning og se på, hvor mange cykler kan man så udnytte i batteriets levetid, så bliver det 4.000. Og hvis der er 15% tab i hver cyklus, så kan der transmitteres omkring 3.400 kWh omkring igennem batteriet i dets levetid. Og dividerer vi det op i prisen, så får vi en lagringspris, det hedder Levelized Cost of Storage på 1,47 kr. per kilowatt-time. Og så kan man spørge, om det er en positiv business case. Jamen det kommer helt an på, hvad er forskellen mellem købspris og salgspris på vores el. Men min vurdering er, at det begynder at se forholdsvis fornuftigt ud, hvis vi har de variationer i elpriser, som vi har i dag. Men meget afhængig af forbrugsmønster. Så det var lidt om teknik og økonomi. Så skal man ikke glemme, at der er noget, der hedder sikkerhed, fordi sådan nogle lithium-ion-batterier, de kan jo desværre brænde. Og går der først ild i dem, så er de forbandet svære at slukke. Og der har altså været nogle enkelte tilfælde med solcellebatterier, der er brændt i privatboliger. Så den her placering, hvor de har batteripakken lige op ad en brændeovn, det er nok ikke lige at anbefale. For det første er der det med
altså opvarmning, og hvis der på en eller anden måde kommer brand i huset, og det breder sig til batteriet, så er det temmelig katastrofalt. Men der kan også være støjforhold, at det kan brumme lidt måske fra sådan en batteriinverter. Det allervigtigste er at huske en autoriseret installatør, fordi det er rigtig meget energi, der ligger i batteripakkerne, og det er autoriseret elarbejder at lave det. Hvis man skal have et lithium-ion-batteri til at holde rigtig længe, så skal man undgå for høje temperaturer. Man skal undgå at oplade det ved meget lav temperatur, og man skal aldrig aflade det under den spændingsgrænse, det er specificeret til. Og så skal man helst ikke oplade med for høj strøm. Og alt det er normalt ikke problemer i stationære anlæg, fordi de vil normalt stå i tempererede omgivelser. Så der er god grund til at tro, at hvis det er kvalitetsprodukter, så vil de også holde. Så det var vores stationære batterier. Så har vi også batterier i elbilerne. Og det, der er interessant der, det er, at elbilbatterierne, de er typisk meget større. De her private husstandsbatterier, de ligger typisk på 5-10 kWh, og elbilbatterierne, de er måske en faktor 10 større i dag. Så hvorfor ikke bruge dem lidt mere aktivt? Og det har vi været inde og kigge på, hvad der findes af muligheder. Det her, det er et eksempel på sådan en meget primitiv styring af en ladeboks, hvor man kan se en solcelleinverter, det er så fra det firma, der hedder Fronius, og den har en relæudgang, som kan switche en ladeboks, som I kan se ude til højre, sådan en enfaset ladeboks, og så kan man ganske simpelt tænde og slukke for sin ladestrøm, efter om der er soloverskud eller ej. Og der er også lagt en ekstra kontakt ind for hurtigladning, hvis man nu kommer hjem og bare skal lade op her nu. Så det er en meget simpel løsning. Og på grafen forneden kan man se, at bilen her, den har været opladet om natten til fuld opladning, og så er man så væk om dagen og kommer hjem der kl. 15-16 stykker om eftermiddagen, og der viser den blå graf den effekt, som man så kan oplade med. Og den går i gang med at oplade, fordi på det tidspunkt, den bliver sat til, der er der et overskud af solenergi, som er højere end den effekt, som ladeboksen er sat til. Hvis det nu ikke var tilfældet, hvis der havde været lidt mindre sol, så var den formentlig ikke gået i gang på det her tidspunkt. Så der er altså lige en faldgruppe der. Mm-hmm. Så derfor, hvis I er ude og kigge på ladebokse til solcelleanlæg, så sørg for, at de er PV-kompatible, solcellekompatible. Det er de færreste på markedet, der er det. Nogle kan man justere manuelt, nogle kan justeres automatisk, og nogle kan slet ikke justeres. Det er nok ikke rigtigt, at de slet ikke kan justeres, men det er en bøvlet opgave. Mange biler giver mulighed for, at man kan justere manuelt i nogle grove trin, ved at sætte minimum, maksimum eller medium opladning, og så kan man jo prøve at lade det tilpasse den solcelleeffekt, som man har på sit hus. Men så er der lige en kedelig detalje. Solcelleejere kan ikke få elafgift til ladestander refunderet. Og det er jo fordi Skat har nogle regler for, at de firmaer, der tilbyder ladestander på abonnement, de kan tilbagebetale elafgiften til den, der bruger ladestander. Det kan man altså ikke, hvis man er solcelleejer. Så hvis man nu kun har et ganske lille solcelleanlæg og et stort kørselsbehov, så er det ikke 100% sikkert, at det her er den rigtige løsning. Det må I ind og kigge på. Den ude til højre, skal jeg lige sige, den er lidt speciel. Det er et firma, der hedder Solar Edge, som laver en solcelleinverter med indbygget ladestik. Så der har man ligesom en all-in-one løsning. Og dem kommer der flere af, garanteret. Så det var lidt om markedet, og hvis vi så ser på de her styrbare, lidt mere avancerede ladebokse, så virker de på den måde, at de til enhver tid tager det fulde overskud, eller næsten det fulde overskud fra solcellerne, som er den røde kurve der, og så begynder den at lade der klokken 14. Der begynder den at lade med solstrøm, og så når det bliver ude på aftenen, når solen går ned, og bilen stadigvæk ikke er ladet op, så går den over til den minimale ladestrøm, som er 1,4 kW.
Og det er en standard, som findes inden for ladestandere, at man kan ikke gå under 1,4 kW. Så hvis man har mindre end det fra sit solcelleanlæg, så vil den simpelthen afbryde ladningen. Eller så vil den ikke gå i gang med ladningen. Så det er en vigtig detalje. Hvordan kan man så regne på det her med eget forbrug og elbiler? Vi har desværre ikke nogen danske værktøjer online, så vidt jeg ved, i øjeblikket. Men der er et tysk institut her, der hedder HTV Berlin, som har lavet forskellige hjælpeværktøjer. Og der har jeg været inde og lave et lille eksempel her, hvor man så kan se, at der er det, der hedder eget forbrugsandel øverst, hvor man kan se henholdsvis huset og elbilen, hvor meget den bliver dækket med solstrøm, eller hvor meget solstrømmen får lov at levere til dem. Og så er der den der autarki, det er så det, der hedder selvforsyningsgraden. Så det er den energimængde, der sådan set bliver leveret. Og så har de noget med emissioner, det skal man nok tage med i grønt salt, når det er det tyske energisystem. Men forneden kan man se, hvor meget grøn strøm bilen så kan køre på om året. Så det er 5.500 km i det her tilfælde. Så den kan I måske med fordel gå ind og studere lidt, hvis I vil gå i dybden. Der findes også en engelsk, men den har ikke elbilen med, desværre. Ja, det var lidt om transport, hvordan vi kan udnytte solel til transport. Men der er også noget, der hedder varme. Så bolig og varme. Der var lige et enkelt spørgsmål. Ja, selvfølgelig. Der er den der opladning til og fra bil der. Det ser spændende ud her, men hvordan ved vi om, hvordan det slider på batteriet? Er der nogle andre faktorer her, eller er det de samme faktorer, som du sagde før? Hvis man holder sig ind på de der rammer, så er det en normal cyklus, kan man sige. Ja, altså jeg vil jo sige, at det slider formentlig ikke så meget at lade på batteriet fra et lille solcelleanlæg, som det slider at lade hurtigere fra en ladestander på for eksempel 11-22 kW, eller hvad man nu har. Så det der kan være, det er, at hvis man, altså i nogle biler, de lader ikke så effektivt, hvis effekten er lav. Så det skal man også måske lige undersøge, hvordan bilen har det med det. Fordi hvis bilen nu skal bruge en masse hjælpeenergi til at varme batteriet op og ventilere, og jeg ved ikke hvad, så kan det godt være, at man mister noget energi. Så det er altså ikke nogen helt nem øvelse, men der må man nok prøve at lave lidt egen måling over et stykke tid og se, hvordan det fungerer, hvis man ikke kan få oplysninger fra fabrikanten. Fint. Ja. Så det var den der med værktøjet, og så bolig og varme. Bolig og varme, det er jo en kæmpestor sektor, energiforbrugende sektor. De gamle tal siger, at det stadigvæk er 40% af vores belastning, der kommer fra det. Så derfor er det nærliggende at se på, om vi ikke kan bruge mere grøn strøm til termisk energi. Og det kan jo typisk være varmt brugsvand fra elvandvarmere eller fra varmepumper. Og det kan være rumvarme, enten som ren elvarme i badeværelser, måske i sommerhusopvarmning, eller varmepumper, enten vandbaseret eller luftbaseret. Og så kan det eventuelt også være komfortkøling nu, når vi får stigende temperaturer. Så der har vi i hvert fald nogle muligheder for at bruge vores solcellestrøm. Så hvordan gør man så det? Jeg snakkede om, at batterierne her, de var faktisk pænt dyre. Og derfor er der mange, der har kigget på alternativer, nemlig at bruge termisk lagring som en form for batteri. Og det findes der standardløsninger på i dag. Nu har jeg igen trukket Fronius frem som et eksempel, fordi de laver noget, der hedder en Fronius Ohmpilot, hvor man kan se, at overskuden fra solcellerne, det bliver ført ned i en boiler, en kedel, og så kan man så bruge den varme i husets varmeanlæg. Så i det her tilfælde var det sådan en form for buffertank eller en varmvandsbeholder, men det kunne også simpelthen være tunge betongulve, at man lagrer energien i. Og den termiske energi,
det er jo givet ved massen af gulvet, gange CP, som er varmekapaciteten for det materiale, det består af, og så en delta T. Så hvis vi tager vand som eksempel, det er jo rigtig godt til at lagre energi, så har vi 200 kilo i en typisk varmvandsbeholder, gange 4,2 kJ per kilogram Kelvin i varmekapacitet, og så antager vi her, at vi kan varme det 10 grader op med fornuftig teknologi og uden at blive skoldet for meget. Så det giver 2,3 kWh termisk energi. Så det var okay, men det er på niveau med et elektrisk batteri, men ikke super meget. Men hvis vi så tager et betongulv i et hus på 150 kvadratmeter, 10 cm tykt, og bare siger, at vi kan opvarme det 2 grader, eksempelvis mens vi ikke er hjemme, jamen så er massen af gulvet cirka 36 tons i det her tilfælde, og med en varmekapacitet på 1 kJ per kilogram Kelvin, og 2 Kelvin i temperaturdifferens, så er det altså 20 kWh termisk energi. Så der er betydelige muligheder for at lagre sin overskudsstrøm. Så er det jo bare kedeligt, at det overskud primært falder om sommeren, hvor vi ikke har så meget brug for varmen. Men der kunne det så måske være komfortkøling, man tænker på i visse huse i hvert fald. Så har jeg skrevet, husk samspil med varmeanlægget. Og det er fordi, vi har kørt nogle projekter, hvor vi har prøvet at styre det her med hjælp af en varmepumpe. Og det viser sig, at det ikke er super simpelt. Fordi det, der sker, det er jo, at når man skruer op for temperaturen på sin varmepumpe, så vil, hvis der ikke gøres andet, så vil varmeanlæggets termostater skrue ned, når det bliver for varmt, og så lukker opladningen af gulvet. Så hvis man vil have en stor udnyttelse af de her effekter, så er man nødt til at gå ind og overstyre sit varmeanlæg. Og det er jo mest varmepumper, der er relevant i den her sammenhæng. Så det, som man kan gøre her, jamen først kan man lige sige, hvad er basisfunktionen af varmepumperne? Jamen det er, at de forsøger at holde en konstant fremløbstemperatur, og det er som udgangspunkt, har de et tilfældigt produktionsmønster, som ikke nødvendigvis passer sammen med, hvornår vi har sol i overskud eller ej. Og man skal også lige tænke på, at nogle varmepumper er on-off reguleret, og nogle er kontinuert reguleret. Det er jo så en ekstra faktor. Hvordan kan man så lave overstyring på de her? Jamen, der er det sådan, at mange varmepumper, de har en simpel relæindgang. Det hedder, at de er Smart Grid Ready. Med det lille, I kan se det lille mærke op til højre, SG Ready. Og der er så sat et relæ på, som kan styres over Wi-Fi-anlægget. Så der kan man manuelt eller automatisk gå ind og tænde og slukke for sin varmepumpe. Så det er den simple måde. Og den mere avancerede måde, det er, at man laver en form for varmeplan, så man i stedet for at styre på temperaturen, så beregner man, hvor meget energi skal huset tilføres i det næste døgn, for at komforten bliver acceptabel, og vi får den mindste energipris. Og det kan man så fyre af det der energi efter et skemalagt mønster. Og noget af det, der indgår i det skemalagte mønster, det er jo elspotprisen. Og der fandt jeg lige sådan et lille relæ der hedder elspotprisstyring, hvor man så kan gå ind og hente elprisen, spotprisen, time for time, og så kan man styre sit anlæg efter det. Men igen, så er den heller ikke helt gratis, og den koster også noget i abonnement, så alle de her ting skal man jo selvfølgelig have med i baghovedet. Må jeg spørge om noget? Ja. Vil det sige, hvis der står, at det er SG Ready, så betyder det sådan set bare, at du kan tænde og slukke? Du kan tænde og slukke, og du kan tvangskøre den på en højere temperatur. Ja. Ja. Okay, hvis den skal noget yderligere efter, så er det noget. Så hvis der er bare kanonbil i strøm, så kan man skrue op. Ja, men man skal vide det selv. Man skal selv vide det her. Yes. Så skal vi videre her. Ja, det var varmeanlægget. Så har vi noget, der hedder muligheder for overstyring her. Og det var sådan et forsøg på at se mere bredt på, hvordan bliver de her anlæg koblet sammen, og hvordan kan de egentlig fungere i praksis. Og det her smart home begreb, det er jo blevet meget hypet, og måske lidt
lidt oversolgt, men ideen det er jo, at det skal give os en bedre, enklere hverdag. Det skal spare på energien og omkostninger til energien. Det skal give bedre komfort, og det skal kunne sammenkoble og sammenspille de forskellige teknologier, vi har i vores boliger. Og vi har været igennem de mest interessante teknologier, det vil sige dem, som enten producerer meget energi eller bruger meget energi. Så det er solcellerne, det er varmepumperne, det er batterier og det er elbiler. Men der kan jo også være forskellige forbrugsapparater, tørretumbler, vaskemaskiner og andet godt. Men det kan vi se på. Så er der varmesystemet. Nu, hvis vi ser på, hvad der skal bruges af komponenter, så er der procesudstyr, der er sensorer og følere, og så skal der bruges nogle signaler. Det kan være fra elpriser, det kan være data omkring CO2-udledning, hvis det er det, man går meget op i, at den skal minimeres. Og så er det selvfølgelig vejrudsigten, fordi den har afgørende indflydelse på husets komfort. Så hvis man har store vinduer, eksempelvis mod øst, så er det nok ikke nogen god idé at varme huset op til en knaldhøj temperatur om natten, fordi så får man et hedechok, når solen står op næste dag. Men omvendt kunne det godt være, at hvis vinduerne vendte mod vest, at man kunne gøre det. Så det kræver altså en del detailprojektering og finde den helt rigtige løsning. Og komponenterne, de skal jo spille sammen. Det vil sige, at der er noget fysisk sammenkoblet med nogle elektriske ledninger, som vist her. Vi har det store elnet, vi har en hovedmåler, vi har selve huset. Og husets forbrug kan vi så dele op i noget fleksibelt forbrug, som kan styres, og så noget ufleksibelt forbrug, som bare skal virke, når vi har behov for at se fjernsyn, eller hvad det nu er. Det kan vi ikke så godt udskyde. Og så er der de store forbrugere, varmepumper, ventilation, ladeboks til elbilen, og så er der solcelleanlæg. Og de skal alle sammen kommunikere sammen, og det vil typisk foregå via sådan en cloud service, hvor man uploader måleværdier fra sit anlæg, både fra hovedmåleren, fra solcelleinverteren, eventuelt fra batteripakken, fra elbilen osv. osv. Og alle de her data, de kan så gå op i en beregningsmodel op i skyen, som lægger en prognose for, hvordan det samlede anlæg bedst skal driftes. Og der kan også være tilknyttet sådan en teknisk doktor, som man kalder det, som kan lave, hvad skal man sige, diagnose på, hvis der er noget, der ikke fungerer, som det skal, ser ud til at ikke fungere, så kan den sende en besked på, at der er et eller andet, der er uhensigtsmæssigt til lige at kigge på, om varmekurven på varmepumpen skal justeres, eller et eller andet, hvad det nu kan være. Så det er alle de her IoT-teknologier. Og det lyder meget godt alt sammen. Men i disse hacking-tider, så skal man jo også lige tænke på, at det kan være en sårbar teknologi. Så der skal altid være noget backup, sådan så hvis den her service ikke virker, så skal man kunne overstyre anlægget enten manuelt eller med en simpel styring, som træder i kraft i stedet for. Må jeg lige spørge, Ivan, det her, du viste der, det er en teoretisk, er det et kommercielt produkt faktisk? Altså det begynder så småt at komme, den der teknisk doktor, den er sådan lige på kanten måske, men det er så småt ved at være et kommercielt produkt. Altså er en udbyder, ligesom at vi har nogle få udbydere af andre ting, eller hvordan? Ja. Altså så køber man et abonnement til at styre sit hus. Men det der typisk er på markedet nu, det er måske nogle smart home systemer, hvor man kun har deres varmepumpen og varmeanlægget med, men du har ikke solcelleanlægget. Der er få, som integrerer det hele. Ja. Men det tror jeg, det kommer meget hurtigt efter. Okay. Men som du siger, det vil sige, der sidder nogle kommercielle, der kan gå ind og styre, se på hele vores og indgribe i det. Ja. Om det nogensinde bliver hverdag i de små enfamilieboliger, det kan jeg godt være lidt i tvivl om, men i hvert fald til større byggerier, hvor der er større energiforbrug, hvor de her investeringer bedre kan svare sig, der giver det god mening. Yes. I den her guide,
der har vi lavet sådan en lille analyse, flowchart, hvor man kan se på, om man kan identificere nogle måder, at man kan lave fleksibelt elforbrug på i sin bolig. Og det er simpelthen at tage fat i de enkelte store forbrugsenheder, lad os sige en tørretumbler, og så prøve at gå ind og måske måle på den i en periode, og se, hvor stort elforbrug har enheden, hvornår ligger forbruget, og kan forbruget eventuelt flyttes til andre timer, lad os sige om natten. Så det er overblikket. Så det næste, det er at se, kan man ændre forbrugsmønstret. Så hvis det er muligt teknisk at styre den med et tidsprogram, udskyde driften, kan enheden gøres smart ved simple tiltag. Det kan være, at den har en wifi-tilkobling, og kan den kobles op til en mere intelligent platform, hvis man vil gå all in. Og den sidste, det er så at få implementeret en ny styring. Så der skal man definere, hvornår den skal køre. Hvordan initieres der en tvungen opstart? Der skal jo komme et eller andet signal udefra, enten et fysisk relæ eller på anden måde. Og så skal man jo se på solcelleoverskuddet. Kan det benyttes, eller skal man bruge billig strøm fra nettet i stedet for? Så der er lidt at gå i gang med. Ja. Jeg har et par spørgsmål her, som vi måske kan hjælpe med her. Det er noget meget specifikt noget. Det er noget omkring sådan en generelt spørgsmål til de her afregningsformer, der er her. Om vi tror, hvor længe vi tror, det kommer til at se så ud, som det gør nu. Det er jo rent gætværk, ikke? Jo, det er det. Ja. Altså, som det ser ud nu, så tror jeg, at øjebliksafregningen, den er kommet for at blive. Altså, vi kommer til at skulle bruge strømmen, når den afregnes. Men der er mange andre regler, som der godt kan blive rykket med. Og det kunne være sådan noget som bygningsreglementet, hvor EU er på vej med noget med solcellepligt på nybyggerier. Og det kunne også være noget med, samspil med det store elnet, altså de her frekvensreguleringsservices og alle de der ting, hvor man kan byde ind med sin batteripakke og sælge sin backup-kapacitet på en måde til de aktører, der er på elnettet. Så i hvert fald de store anlæg, de har nogle bedre økonomiske spillemuligheder end de små. Og så kommer der det med de ændrede tariffer, det kommer jo også til at ændre billedet. Der var talt om, der flere gange nu er, effektudsving på nettet. Ikke med frekvens, men effektudsving. Så noget kan man måske også være med til at, indrette vindmøllerne og solcellerne efter, hvornår vil vi have effekten. Kan de være reserve også, ligesom andre spidsnæt? Ja, det kan de godt, fordi man arbejder med det, der hedder nedreguleringsydelser. Præcis. Så hvis du har et solcelleanlæg, der nu kører på 10 kW, lad os sige det, og den lokale radial på elnettet er hårdt belastet, så kan du måske godt blive betalt for at nedregulere det anlæg. Ja. Yes. Eller stop for det i en periode. Ja. Så der kommer helt sikkert til at ske noget på det der felt. Og den der elafgift, du talte om før, som man ikke blev kompenseret for, når man havde til ladeboks, altså, og det kunne jo også være noget, der man måske kommer til at se, det virker jo helt bagvendt, at man bliver straffet økonomisk. Altså, det kan vi jo se i vores eksempel her. Det er noget af verdens mest komplicerede lovgivning, vi er inde i her. Ja. Så cirka 10 minutter tilbage. Ja. Godt, så tager vi det sidste. Jamen, har du et spørgsmål til? Har du flere spørgsmål? Nej, jeg prøver at samle op på det. Ja, der er ikke så mange tilbage nu. Men vi skal lige se lidt på et økonomieksempel her, fordi Troels og jeg, vi har lavet et lille regneark, hvor vi time for time har simuleret, hvordan vil sådan et smartstyringsanlæg egentlig gebærde sig i et enfamiliehus. Og der har vi set på 4 tilfælde. En, hvor der kun er solceller, en, hvor der er solceller og batteri, en, hvor der er solceller, batteri og elbil, og så en, hvor der er alle 4. Og i alle tilfælde er der et husholdningselforbrug på 5.000 kWh, et solcelleanlæg på 5,7 kW peak, et batteri på 5 kWh, et elbilforbrug på 3.000 kWh, varmeforbrug på ca. 1.000 og varmeforbrug på ca. 3.000, som går til en varmepumpe. Så det har vi prøvet at simulere lidt på, men husk, at det kun er et eksempel. De her tal, de vil ændre sig fra case til case. Men
til venstre kan I se de 4 forbrugstal for de 4 kategorier, jeg nævnte før. Så basis elforbruget på 5.000 kWh eksempelvis, der kan vi spare 4.899 ved at koble solceller på. Vi kan spare 7.465 ved at koble solceller og batteri på. Og vi kan spare 7.901 ved yderligere at koble en tidsstyring på. Ja, her er vi i kroner. Og det er kroner, ja. Og det er taget med nogle gennemsnitspriser for de sidste 3 år på spotpriserne. Så man kan allerede her konkludere, at de store tal, de ligger i de besparelser, der kommer med solceller og batterier. Men det er jo også nogle rigtig dyre investeringer. Det er jo ikke taget med her. Når vi så tager elbilen med, jamen så kan vi spare 1492 ved at tidsstyre elbilens opladning alene. Så det er jo heller ikke dårligt. Og ellers de andre tal, de ligner lidt de andre. Og så har vi den næste kategori, hvor det er med varmepumpe. Der sker der det, at besparelsen falder ved at integrere tidsstyring. Og det kan man jo undre sig over, men det er simpelthen fordi, at når man har varmepumpe, så er huset kategoriseret til lav elafgift for det elforbrug, der ligger over 4.000 kWh per år. Og det samme gælder det næste eksempel, hvor elbilen er på, at det forbrug, som elbilen har, det er også kategoriseret som det, der ligger over 4.000. Så man kan sige, at hvis man har solceller og varmepumpe, jamen så er alt godt, så får man stadigvæk den lave tarif på sit forbrug over 4.000. Det gør man ikke med solceller alene. Det med at elbilen, når man har elbil på, det er lavere end med varmepumpe, det må være det med den der elafgift, vi snakkede om. Ja. Faktisk. Ja. Og der ligger en masse forudsætninger bag det her, som jeg ikke kan udrede her, men det viser bare, at det virker ikke altid helt logisk, måske hvad man får ud af det ved en detailberegning. Jamen, der er et spørgsmål her, og faktisk det kommer til omkring økonomien her. Der er en, der spørger, hvordan ser I på perspektiverne i energifællesskaber? Jeg ved ikke nok om energifællesskaber, det kan være, du ved noget til det. Ja, energifællesskaber, det er jo så en helt særlig kategori, og hvor der gælder en særlig lovgivning. Og groft sagt kan man sige, at det giver mulighed for at dele energien på en smart måde, men man kommer i det væsentlige til at betale afgifter og transport af strømmen alligevel. Så økonomisk ser jeg ikke, der er de helt store gevinster ved det. Men det er måske mere for at kunne være fælles om nogle større projekter, at det giver mening i dag. Men der findes en speciel håndbog om energifællesskaber, som man kan hente gratis på nettet. Ja, for man kan sige, at det bedste ville være at trække en ledning over til naboen, men det er no-go. Det er no-go. Ja. Ja, så det har måske øget forvirringen unødigt allerede, men jeg vil prøve at samle lidt op her til allersidst med nogle strategier, som vi ser det, man med fordel kan vælge som udgangspunkt. Hvis vi snakker almindelig el, jamen så er det selvfølgelig at bruge den, når prisen er lavest. Man kan eventuelt indregne de her prognoser, hvis man har adgang til dem. Solceller, der er få muligheder for tidsstyring, men så vi nævnte, altså man kan godt neddrosle produktionen, hvis man i fremtiden bliver belønnet for det, men man kan jo dårligt skrue op for solcellerne, uden at manipulere med solen selv. Og eget forbruget kan forøges ved at flytte eget forbrug til nogle bedre timer selvfølgelig. Og så bør man jo afbryde, hvis elprisen bliver negativ. Der er ingen grund til at betale penge for at få lov til at eksportere strøm til nettet. Og det kan godt være et issue i fremtiden. Batteri og PV. Lad være med at lade batteriet op, så det er klar til spidslæsperioden med den simple styring. Og den mere prognosestyrede, der kan man lade op i løbet af dagen for at fortrænge dyr strøm med billigt købt. Så der kan man ligesom køre det lidt mere aktivt. Varmepumpe. Luk ned i de her dyre spidslæstimer. Varm lidt op før nedlukningen.
varme op med billig strøm af systemet. Og med elbil, igen, nat- eller soloverskud, men lad være at lade fuldt op med netstrøm om natten, fordi det er jo smart nok, at der er noget kapacitet tilbage. Hvis der er sol, når man kommer hjem næste dag, så skal der jo helst være noget plads i batteriet, så man kan fylde det strøm på, inden at natten går på held. Ja. Og til slut en opsummering. Der er ikke 2 husstande, der er ens, men ser vi lige på de enkelte teknologier, elopvarmning, varmepumpe, tidsstyring af varmeproduktionen væk fra de dyre timer, komforten og husets træghed, det gør, at man næsten ikke mærker noget. Det kan man roligt gøre. Og hvis man har solcelleanlæg uden batteri, så kan man overveje batteri, men undersøge det nøje, fordi de er halvdyre, og derfor så kan det her med elpatroner i varmesbeholderen være et godt alternativ. Elbiler og solceller får en intelligent ladestander, så man kan lade med overskydende solstrøm. Og til sidst, alle de her smarte dimser, jamen de bruger også strøm. De koster også abonnement. Det skal man lige have med i sit regnestykke. Men selvfølgelig er der også mange, der synes, det bare er sjovt at lege med, og det skal de selvfølgelig have lov til. Så jeg tror, det var det, jeg havde her. Og så ved jeg ikke, om der er opsamling. Jeg tror, vi har fået meget godt styr på spørgsmålene undervejs her. Jeg synes, det har været rigtig spændende at høre omkring de tekniske løsninger er der, kan man sige i virkeligheden. Vi er måske lidt usikre på langtidsvirkningerne af dem. Og så synes jeg også, at hele den der diagrammer, som I havde omkring økonomien omkring den, det giver virkelig også, at der kan være en lille smule udfordring om, hvad er det for et regnestykke, man laver, og hænger det her regnestykke så også sammen om et år? Ja. Eller hvad? Ja, altså det, ja. Og det kommer jo meget an på, hvor bevidst man har været i forvejen, hvor meget, og man har en ambassadør i huset, som altid går, og som har reguleret det hele ind i forvejen, når hun kommer hjem og går eller handler. Så er besparelsen jo meget mindre. Hvis man bruger et optimeret lavenergihus, så er der ikke meget at hente. Ja, eller selv går rundt og tjekker det hele. Ja. Men det vigtigste er i hvert fald, inden man giver sig i kast med de store investeringer, jeg tænker specielt på batteriparken, så få lavet en analyse af elforbruget time for time. Måske endda på endnu lavere niveau, hvis man kan det. Fordi hvis man har en lav grundlast, så kan der måske godt være noget at hente ved at tanke batteriet op. Altså. Det var der, hvor I et eksempel, der havde I faktisk brugt 5 minutters værdier for at lave den der. Ja. Når du siger det lavpraktisk, hvordan skal folk gøre det? Jamen, de skal hente data fra det, der hedder eloverblik.dk. Okay. Der kan man hente som minimum timeværdier. Ja. Men der er også kommet en speciel logger, som passer til nogle energimålere, som hedder et HAN-modul. Ja. HAN. Ja. Det kan man købe, jeg tror for 1.300 kroner. Står det også i guiden. Men der står ikke prisen, men det kunne vi jo gøre reklame for. Vi har fået lavet sådan en fin, fordi jeg ikke forstod halvdelen af ordene i, så har vi fået lavet en fin ordliste med tingene her. Og den er faktisk, der er et diagram af den HAN. Ja. Det her. Hvis man plukker det modul ind i sin elmåler, så kan man få data med meget høj opløsning. Ja. Ja, der er mange forkortelser. Det er der godt nok. Jamen, det er sjovt. Jeg siger tak for det rigtig fine præsentation og det gode materiale. Og som jeg nævnte i starten, så vil materialet komme til at ligge her relativt snart på byggerieenergi.dk. Og vores præsentation her og videoen, det vil også være at finde på hjemmesiden her i løbet af relativt kort tid. Og så vil vi ønske alle sammen derude en god jul og et godt nytår. Og det var så det sidste webinar i år her fra Videnscentret for energibesparelser i bygninger. Tak for denne gang. Ja, og man skal jo passe på, at cloud-løsning ikke skygger for solen. God point. Ja, hej. Tak. Hej.